Nikolaj Læsø, playmaker, Aarhus Håndbold. Og så er jeg fantastisk god til at spille fodbold. Jeg var med på AGF's talenthold, da jeg var uge 14. Min mor synes håndbold var sjovere at se på, så hun bakkede lidt mere op omkring håndbolden, og så blev det det. Det var et godt valg. Lidt en sølvbujern, faktisk. Sådan lidt en lowrider BMW. Den sygeste dreng, der jo er fuldstændig glad for hans lille BMW, han kører rundt i. Ja, som egentlig faktisk kun er en X1'er. Men også hvis du ser hans kæreste, han er det ja. En kæmpe overskoring. Fuldstændig. Altså mega. Min mor vil sige, at jeg er god til håndbold. Når man selv synes, man har været dårlig og lidt træt af det, så ej nej, du er god i dag. Den kommer tit fra hende af. Han vil vinde. Han er for en hver pris. Fighter af ja. Guds nåde, faktisk. Ja, for fanden, det er en kæmpe styrke ved ham, at han går så meget op i det. Og det smitter af. Ja. Altså 100% det smitter af på os andre.